Pigerne på gulvet, jeg de ved at jeg er ben. Drengene ved bordet. Jeg glæder mig virkelig også. Hvad laver I her? Vi har da undervisning nu. I skal da med ind og have tysk og otte. Ja, hvad er der sket med dit ben? Bare lidt af hvert. Er du okay? Ja, det er fint nok. Er 2 plus 2 ikke faktisk 3? Jeg tror, det er 5. 2 plus 2, det er faktisk 4. Selv så mange ting, for der er mange. Kom, Silas. Jeg skal hjælpe nu. Forsvandt vågne sige det, og der aldrig. Jeg skal filme en drikkedunk. Nej, det er okay. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Ej, Daniel, kan du lige fikse det her på min computer? Det kan jeg da godt. Felix, man får noget mad? Nej. That yummy, that yum. Ej, jeg kan ikke finde min stavevejen. Ej, okay, Stine. Hvem er ryddet op? Got the eye of the tiger. Jeg gemmer dagen, jeg er. Hvorfor spiller du så meget? Hvorfor sagde du så meget? Jeg har det luksus. Jeg kan bare ikke finde ud af det her. Det er så okay, Bertram. Sommer. Bertram, jeg tror på dig. Det er noget, du skal være til. Simone, hvad spiser du nu igen? Ja, det skulle jeg alene. What doesn't kill you makes you stronger. For helvede, Simone. Make me water. Du skal lige her på telefon, Christian. Og jeg er ikke telefon med Knud. Lige ved siden. Det var ikke krav. Er du sikker? Det er i hvert fald. Det var bare, du rørte ikke ved det. Christian, hvorfor er New York så fed? Det ved jeg ikke. Fordi han bare må give. Vi har gifler. Jo, hvorfor gentager du mig? Eller det gør jeg ikke. For helvede, Tobias. Det var ikke mig, det var Christian. But you got me on the counter. Wasn't me. Nej, fuck dig, chillin. Imagine at have briller. Clap along if you feel. We put a cycle a little bit. Helvede med. Det var ikke mig. Don't ask me, I'll never tell. I look. Piger, vi er ikke herovre. Nej. Nu det er så svært at være så god. Hej, Oliver. Nu er du kreativ. Helt. Fuck, du. Piger, vi er ikke herovre. Ej. Hvad sker der? Jeg har den her. Helvede, mand. Nej, kom, nej. Kom, Silas. Nej. Au. Ej, altså, jeg kigger dem. Ind i rollen, vand. Ej, det er så okay, Bertram.